Jeg sagde, du skulle stikke dit æg. Kom her, kom her. Ja. Oh my god, oh my god, oh my god. VP, VP. Det var place. Trish gjorde det hele. Mm. Ja. Det var en nice hook. Jeg vil ikke tage lantern, fordi... Ja. Det var bare for shield jo. Ja, vi bærer. Jeg tror jeg kan køre.